Johannes Wilhelm Jensen, født 20. januar 1873 i Farsø. Blev gift i år 1904 med Else Marie Ulrik. Gennem årene fik han sine tre sønner. Johannes havde 12 søskende, og den mest kendte var Titi Jensen. Hun var også digter, ligesom hendes storebror Johannes. Han flyttede til København for at studere medicin på Københavns Universitet. På samme tid lavede han digte og arbejdede han som solinist og romanskriver til Ugebladet. Efter uddannelsen havde han allerede skrevet 12 noveller. Igennem hans karriere fik han lavet 275 digte. Han fik også en Nobelpris for litteratur i 1944, som er en pris, der er den største anerkendelse for en digter. Johannes var også en stor elsker af at rejse rundt i verden, lige fra Paris, London, Chicago og New York. Sangen, vi hører i baggrunden, er Johannes' mest kendte digt, Hvor smiler færgen, den danske kyst, som handler om, hvordan han ser på Danmark. Det første, han får i tankerne, er Danmark er den danske kyst og skibene, der ligger til lands. Han beskriver det danske landskab som grønne egner, det stille vind hammer de danske kornmarker. Forår, som skinner mod en, imens søde kvinder går vidt omkring. Lærker kommer frem og synger deres sang, hvor blomster gynger over sø og å. I det sidste af digtet fortæller han om, hvordan han blev bundet til Danmark, ser han, hvordan tiderne ændrer sig fra det, han husker. Fordi i 1915 fik kvinderne stemmeret i Danmark. I de sidste to linjer i digtet siger han, om milde kvinder, hvor har de magt, hvorpå Danmark satte en verdenshistorie som det første land, hvor kvinderne havde stemmeret. Johannes var med i det folkelige gennembrud, som var litteraturen på bønder, husmænd og arbejderes livssituation. Johannes døde den 25. november 1950. 60 år senere blev han taget op i et ugeblad, og han bliver stadigvæk fortalt i danske skoler. På de skatter, de efter.